En af de nye ting, som vi fra Kingsland har valgt at præsentere på denne sprogermesse, er vores nye produkt, som hedder Kingsland Relief Pad. Det er et produkt, som vi har udviklet sammen med en dansk leverandør. Produktet, vi har inde i padden, hedder Sensit. Det er et 3D-konstrueret materiale. Det er recirkulerbart, og det er specielt udviklet til heste, fordi at vi gerne vil have noget som et produkt med lidt luft i, så når hesten sveder, at den kan komme af med varmen. Vi har udviklet det sådan, at vi har en grip på overfladen, det vil sige, at underlaget flytter sig ikke under sadlen. Det, der gør lidt specielt ved det her produkt, er, at det er et produkt, som tager rytterens vægt i betragtning. Det vil sige, at vi har lavet en masse tests, der viser, at hvis man er springrytter eller dressurrytter, så har man ikke det samme behov for fordelingen af presset. Man ser også, at disciplinerne gør, at en springrytter for eksempel skaber et meget stort tryk på hestens forpart, når den for eksempel sætter af, og at du har vægten i stigebøjlerne. Det pres på hesten kommer du aldrig til at skabe som dressurrytter. Det viser også, at man som dressurrytter ikke behøves så meget fordeling af presset, som du kan se her. Vi har tre forskellige tykkelser på det, og det viser også, at en rytter for eksempel på 100 kilo ikke har, eller har mere behov for et fordeling af trykket, end hvis du vejer 50 kilo. Det er et utroligt let produkt. Det vejer ikke ret mange gram i forhold til lammeskin eller i forhold til geléunderlag, hvilket også er meget mere behageligt for hesten. Prisen for det her produkt er 1599. Det fås i forhandler over hele verden nu, men specielt i Danmark kan man gå ind på kingslandreliefpad.com og finde nærmeste forhandler.